Jeg drømmer om at blive på min skole. Når jeg bliver stor, så vil jeg også være skolepatrulje og hjælpe de små børn over vejen. Jeg drømmer om, at vores børn kan gå på samme skole. Jeg drømmer om en helt ny start på en helt ny skole. Jeg drømmer om at blive set. Jeg drømmer om, at I ikke glemmer os. Esbjerg Kommune vil sammenlægge Brammings 2 velfungerende skoler. De ønsker at fylde klasserne op til maksimum for at spare penge. Men det handler ikke kun om økonomi, men om vores børns tryghed og trivsel. Hjælp os med at bevare deres skoler. Del budskabet og stop sammenlægningen. Vores skoler, vores fællesskab.